Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild. TV Kolding har sat en ølmand, en kok og en tubaspiller sammen, og sød musik opstår. I køkkenet mødes ølmanden Claus Mortensen, lokalformand for Danske Ølentusiaster i Kolding, og vært på TV Kolding i programmet Ølmanden. Tubaspilleren Jens Christian Litsen fra Kolding, der er musiker og stabstambur ved Slesvigske Musikkorps. Kokken Thomas Valbom, fagskolelærer på Hansenberg Skole og mangeårig tv-kok på TV Kolding. Vi følger dem gennem tre programmer med henholdsvis forret, hovedret og dessert. Velbekomme. Det er utroligt, at du stadig kan blive ved med at spille. Vi skal jo i gang med tredje og sidste program. Også sammen her i det her fantastiske program. Øl, kølle og hornmusik. Jeg undrer mig lidt over, at nu er det tredje gang, vi laver det her. Og han sidder bare og spiller hver gang. Ja, altså, men altså, det er jo fordi, at du må have fået for lidt øl op. Men vi skal jo have en masse spændende øl. Ja. Og jeg har især set frem til det her sidste program, fordi vi skal jo i gang med noget dessert. Ja. Og der tænkte jeg, at der skal vi prøve at lave noget is. Er der nogen af jer, der har prøvet at smage ølis? Aldrig. Jeg har smagt det før, og jeg har specielt smagt is, der er lavet på den øl, som vi bruger i dag. Men inden jeg vil sige det, så ved jeg, at det er noget af det værste, man kan gøre inden for at spise mad, det er, hvis man spiser en almindelig vaniljeis eller noget almindeligt flødeis, og så drikker en pilsnøl til. Der er simpelthen ikke noget, der smager værre sammen. Det smager så forfærdeligt sammen. Men hvis man, det gælder om at finde den rigtige øl til det mad, man spiser. Og i dag skal vi så lave noget dessert, kan jeg forstå, med den her øl. Og det er en fynsk forårsøl. Det er en overgæret ale fra Ørbæk, som ligger over på Østfyn. Det er et lille bryggeri, som også har de her natursodavand, naturfrisk. De laver en masse økologiske sodavand. Og de laver også den her økologiske fynsk forår, som er en overgæret øl, som er tilsat hyldeblomst. I starten var det en øl, som de kun lavede i forårssæsonen og udgav et par bryg der, men den er blevet så populær, at nu sælger de den faktisk hele året rundt, men det er en rigtig sommer- og forårs- og sommersøl her. Og jeg synes, vi skal starte simpelthen med at smage den. Det skal vi, og det er jo, det er jo værd at være forår. Jeg ved ikke, om det er helt fynsk her, men det kan være, det bliver senere i programmet. Ja. Det kan godt være, at vi begynder at snakke fynsk. Men også det, jeg tænkte, at vi skulle lave det her program, det var, det kunne da være sjovt at lave noget øl, eller noget dessert ud af noget øl, og så tænkte jeg, at vi skulle lave noget is. Der tænker jeg nemlig på den her, fordi den har det der hyldeblomst i sig. Ja. Så det vi skal lave, jeg ved ikke, hvad det er for en is, du har smagt, men vi skal lave sådan en sorbet-is. En sorbet-is, okay, ja. Og der kan vi bruge den, og så skal vi nemlig have lavet en sukkerlage til. Og det kan være, at du vil starte med det, Claus. Fordi jeg har sådan lidt målt lidt af til dig. Når man laver en sukkerlage, så gør man det ud fra det, der man princippet man kalder 1:1. Så man har 1 del vand til 1 del sukker. Og så skal vi have lidt vanilje i. Og det er så heldigt, at der er 0,5 kilo sukker i den her. Ja. Og 0,5 liter vand. Ja. Så hvis du starter med at hælde det op i gryde. Ja, de to ting først. Så kan du åbne noget øl. Ja, det kan jeg. Fordi så i mellemtiden, så vil jeg lige tage en vaniljestang. Det skal nemlig også have ned i vores sukkerlage. Ja. Det vi gør, det er så, at vi får lavet den her sukkerlage. Og der skal vi så have vores øl ned i. Og så tilsætter jeg en lille smule limeskal. Og en lille smule ingefær. Ja. Fordi jeg ved også, at du skal snakke lidt om noget øl, vi skal drikke til det her. Der ved jeg, at du har også noget med noget ingefær i. Så derfor tænkte jeg, at nu det er rigtigt, lige kommer lidt ingefær i. Og så har jeg faktisk tænkt mig, at vi skulle lave to variationer af den her. At vi tager noget af sorbeten, og så prøver at komme med noget af det her. Jeg fandt det her chokolade. Sådan lidt chokolade med lakrids i. Ja. Det tror jeg kunne være lidt spændende. Jeg har ikke prøvet det før, så det bliver sådan lidt, vi bliver sådan lidt forsøgskaniner på det her. Så kan vi prøve at sammenligne, om det virker med det her chokolade. Det er sådan, at vi kommer sådan lidt knas i. Spændende. Og udover det, så skal vi have mere knas til alle de her øl, som vi nu skal smage på. Så vi skal også have lavet sådan nogle tvil. Det er sådan små kage, som vi skal lave. Og det skal vi nok komme ind lidt senere på, hvordan vi gør det. Men lad os få det her over koge. Så vi skal lige have startet komfuret op her. Det går, at du lige skal have lidt instruktion. Det er jo sådan noget fancy noget.
Og så skal du, hælde noget øl op til os, tror jeg. Fordi, det kan altså, godt være. Jeg tror, at det er nok noget af det seneste i det her program, vi kom i gang med at drikke øl. Det er da forfærdeligt. Og det går jo ikke. Må jeg lige spørge dig, du sagde overgæret. Ja. Hvad betyder det egentlig? Altså, man kan enten få en overgæret eller en undergæret øl. Og, det betyder egentlig bare, at det betyder to ting. Det betyder, at en overgæret øl, der tilsætter man gæren. Og når gæren bliver tilsat i brygkarret, så flyder gæren op i toppen af brygkarret og ligger sig i den øverste del. Plus at overgæret øl, dem brygger man ved høje temperaturer. Hvorimod en undergæret øl, der er det en gærtype, som synker til bunds i brygkarret og ligger sig i bunden af brygkarret, og dem kan man bedst styre ved lave temperaturer. Så det har både noget med temperaturen at gøre, og det har noget at gøre med, hvor i brygkarret gæren den ligger sig. Ja. Okay. Så. Skål. Skål. Og overgæret øl, det er faktisk det, man har gjort i mange, mange år. Det er det, man gjorde i gamle dage, hvorimod det først er i nyere tid, man er begyndt at lave undergæret øl, ja. som man kan styre ved temperaturer. Ja. I gamle dage havde man jo ikke de der nedkølingsmuligheder, som man har i dag. Nej. Og, så der kan man kan langt nemmere styre en undergæret øl. Ja. Jeg har snydt lidt. Jeg har taget lidt med hjemmefra. Fordi jeg tænkte, at I er jo nogen, kan godt være sådan lidt utålmodige drenge der, ikke? Så vi skal have lidt. Hvis jeg må låne din øl der. Det må du da. Fordi så har jeg cirka... nu laver vi bare en lille portion, men det der svarer til... nu har vi to slanter her, ikke? Så i møllen der. Men nu får jeg ikke mere at drikke den. Nej. Så tog jeg det hele. Godt, vi har noget andet. Ellers vil det blive en trist aften. Og så skal vi have samme mængde sukker af. Det har jeg så et bolde af her, ikke? Ja. Det kommer ned i her. Og grunden til, at det ser så mørkt ud, det her, det er, fordi jeg har brugt rørsukker. Hvis man havde brugt almindelig sukker, det kan man sagtens, så vil den være lidt lysere i det. Ja. Og det er den sukkerlade, som... Det er den, som vi står og koger der. Det bliver afholdt det samme med den her. Når hvis man bruger den direkte, når den er varm, så vil man også se, at det her øl, det vil sådan skumme lidt mere op. Men det der er lidt vigtigt for det her, det er jo, at vi får kølet det her ned, inden at den kommer i ismaskinen. Fordi ja. Hvis den er helt fuldstændig varm, så tager det jo rigtig lang tid. Ja. Så man kan, det der kan man sige, man kan godt lave det et par dage i forvejen. Det gør ikke noget, at øllen bliver doven. Eller hvis man kan også sige, hvis man ikke... Jeg ved, du tit drikker en 7-8 stykker af dem her, ikke? Så hvis der er nogle slanter tilbage... Ikke på samme dag, men... så kan man godt bare hælde dem i, og så lave det her dessert. Okay, det kan man sige. Hvis du nu er at holde fest fredag aften... Mm. Og du er træt af, at dine gæster ikke har drukket alle øl, så kan vi lave noget is ud af det. Ja, det lyder spændende. Men så riv med det. Jeg tager sådan en microplan med. Det er sådan lidt fancy at rive jern. Det kan være, du vil gøre det. Så hvis du river noget skal ned i, ja. Fordi så kan jeg pille lidt ingefær. Og jeg havde ellers lovet vores fotograf, at jeg ikke vil bruge ingefær. Men nu kom det altså igen. Bryder han sig ikke om det, eller hvad? Nej, han siger bare, at jeg bruger det hele tiden, og det kan jeg måske have ret i, at jeg har brugt det en enkelt gang i en af mine andre programmer, men det er vel også lidt med dig, når du er tubespiller, så har du vel også lidt nogle favoritnummer, du bruger, har du ikke? Jo, det har jeg da helt sikkert. Det har jeg da helt sikkert. Men altså, ja, der er nogle klassikere, man aldrig kommer udenom at blive færdig med, ikke? Sådan er det vel inden for alle fag. Når nu du siger ingefær, så har jeg jo taget en anden øl med fra Ørbæk. Ja. Som er en ginger, som jo betyder ingefær. En ginger raspberry beer. Altså med ingefær og hindbær. Ja. Og den synes jeg, vi skal smage bagefter. Det var måske en øl, man kunne bruge i retten her i stedet for. Det kunne man også. Altså det, som jeg går ud fra, det er, at den skal være lidt frugtagtig. Fordi også det, ja. Når vi har med det her sorbet her, så må det gerne være lidt frugtagtig. Ja. Så det var måske en alternativ øl, man kunne bruge i stedet for fynsk forår? Det kunne man sagtens. Eller hvis man siger, du kan sikkert snakke mere øl, end jeg har. Jeg ved ikke, har du smagt den der jordbærøl? Nej, jeg har smagt noget jordbærøl, men altså... Det kan jeg også forstå, men der er mange, der siger, at det må vi godt sige, når det her program. Det er sådan en tøsøl. Det er en tøsøl. Fryglig? Ja. Jo, men jeg er glad for, at jeg har en kvindelig side. Jeg elsker sådan en fryglig jordbærøl, sådan en hvedøl om sommeren. Det er en herlig drik, synes jeg. Og den kvindelige side, synes jeg jo helt klart er gået igennem i alle tre programmer, ikke? Fordi du er helt klart den, der ser bedst ud i forstykke. Og vi regner også med, det der skal tage opvasken bagefter. Jeg tror, du har forregnet dig der. Så. Men det tror jeg bestemt, du har.
Men noget, jeg har tænkt over, det er Fynsk Forår, hvad de egentlig har opkaldt den efter, fordi at Carl Nielsen har jo også skrevet en sang, der hedder Fynsk Forår. Det var et af hans sidste værker. Jeg er kommet med vores væske med, så skal vi bare lige have det låg på. Ja. Så skal lige sidde i spænd sådan der. Og så tænder man ellers bare. Skal man have kørekort til sådan en her? Nej, den kører. Den larmer en lille smule, men det går nok. Men mens isen kører, så skal vi også have lavet de her tvil. Skal der røres i det her? Ja, det må godt røre lige stille og roligt. Så der har jeg målt lidt af. Vi skal bruge noget smør. Så skal vi bruge noget flormelis, som jeg har her. Og noget mel. Og så skal vi bruge nogle æg. Og så fordi vi nu laver det her med øl, så har jeg også taget en lille smule malt. Det er det her maltmel. Det kan man også bruge til at bage med, hvis man har lyst. Så får man sådan noget mørkt brød. Så det synes jeg, det skulle vi jo næsten have med, når det er. Det er jo et ølprogram. Ja. Så vi skal bruge 100 gram af det her. Hvis du vil skære 100 gram af det, ja, og komme det op i sukkeret. Bare i nogle små stykker, så skal vi have røst det sammen. Nemlig. Det bliver sådan, og så skal vi have, jeg har 100 gram mel her også. Og så skal vi have 1 dl æg. Det kan være, du vil lave 1 dl æg. Det passer nok nogenlunde med sådan 3 æg her. Ja, hvad, hele æg? Ja, 3 hele æg. Ja. Du får du der. Tak. Og det skal vi have mixet sammen til sådan en dej, som vi så kommer op på nogle bageplader, og så ind og bage i ovnen. Så bliver det til sådan nogle tvil. Og så det vi gør, det er, at vi deler dejen lidt op i to, så vi har noget af det, vi kommer vores malt i, og noget, vi ikke kommer malt i, så får vi sådan to forskellige farver. Det er, altså jeg tror, hvis det alt det her, det lykkes, som vi nu laver her, så kan I sgu godt dupere soldatekammeraterne, eller nede på den lokale duperepop, eller hvor du sidder henne, Claus. Den er lukket for mange år siden. Hvis du kommer ned med sådan en lille vaffel med fynsk forårssorbet, ja, malttvil. Jeg har aldrig hørt om tvil. Hvor kommer det fra? Hvad er det for noget? Ja, det er sådan en lille kiks. Det er jo sådan et fransk ord for en lille kiks. Det er jo også det er jo igen det med det her madlavning også. Og så kan vi godt lide at bruge sådan nogle franske ord. Og sådan noget, ikke? Ja. Fint skal det være. Yes, det skal vi røre på rørmaskinen herovre. Så det sådan bliver rørt ind i hinanden. Ja. Og det også lige bliver lidt blødt. Så det skal du lige over her gøre her, fordi vi har ikke så lang ledning på vores rørmaskine. Og så bagefter skal vi bare have det op og ind i ovnen på de her bagepladser, lægger vi sådan små klatter på. Og så bærer isen, så flyder de sådan lidt ud. Okay. Jamen, skal vi ikke drikke resten af det her? Jo, det synes jeg. Skål. Og så kan det være, at vi skal smage på den der ginger fidus, du har taget med. Ja. Det lærer man første år på konservatoriet. Ja. Det er også en økologisk øl, det her. Og jeg må ærligt indrømme, jeg er selv lidt spændt på at smage den, for jeg har faktisk ikke smagt den. Nu vil jeg lige hælde op til jer først. Har I bunden? Ja. Den er rød. Den syner af hindbær i hvert fald. Jeg snupper lige en æg herovre. Ja. Og æggene her, dem tiltager jo bare et af gangen hernede i vores masse. Den er ved at blive blød nu. Det gode ved de her tvil, det er, at man kan sagtens lave dem i forvejen. Så det her is og sådan noget, og de her tvil, dem kan vi have lavet i forvejen. Så vi kan sige, så kan vi godt slappe af der, og så præsentere det til sidst. Det er ikke sådan noget, man behøver at lave i sidste øjeblik. Så hvis man er lidt forberedt, så kan man sagtens dupere sine venner. Men ned med dem. Og så må vi se, hvad den siger, den her. Som sagt er det en øl, jeg heller ikke selv har smagt, så jeg er meget spændt på at smage den. Den dufter meget af ingefær. Ja, det gør den. Så er det en skam af fotografen, ikke, der gør det. Ja, han må have et kedeligt liv, den her. Men ja, jeg ved ikke. Kan I smage ret meget hindbær? Jeg kan mest smage ingefær. Jeg kan godt smage den her. Den er sådan lidt. Jeg kan godt smage hindbær. Kunne du forestille dig, man kunne lave isen på den her også? Det kunne jeg sagtens. Det kunne jeg sagtens. Også selvom der er ingefær i? Ja, så vil jeg bare undlade ingefær, men lave den med sukkerlægen der.
Noget der er at sige, selvom det er dessert, vi er ved nu her, og det er slutningen af menuen, så er det jo de to øl her, specielt den her ginger hindebær øl her, er jo en øl, man sagtens kan bruge som en velkomstdrink. Men man kan sagtens drikke en øl som velkomstdrink, og specielt når vi er over i de her typer her, så er det helt oplagt. Altså. Ja. Det er jo utroligt så meget ingefær, smager igennem. Ja. Ja. Og det vil også det må du jo kunne svare med på, Thomas. Altså, ingefær er noget, man skal være varsom med i madlavning, ikke? For det kan give for meget smag, ikke også? Det kan det godt, men altså, ligesom at være varsom med det, det synes jeg måske er lidt overdrevet. Det er jo sundt. Ja. Det er jo, altså vi er jo bare se, efter de her 3 programmer, hvor vi har lavet mad, vi har lavet sund mad, vi har lavet stort set. Lige bare på det første, der har vi haft en frityrestegn inden over, men I strutter jo af energi allerede. Jamen det må også være øllen. Og som siger, og det hele, altså, det der også er til fede ved det her, det er jo, altså det halve af at lave de her program, det er jo, at vi har det sjovt sammen. Så det er jo... Jeg har i hvert fald haft det sjovt, det er ikke mere. Ja, men, jo, bestemt. Ellers er det fordi, jeg skålede for lidt. Jeg putter resten af melen ned, 100 gram mel ned i vores dej her. Men nu glæder jeg mig til at smage maden. Ja. Vi har jo smagt på noget øl, men jeg glæder mig specielt meget til at smage maden. Dejen er færdig nu, så det skal vi lige have ud på vores bageplade, hvis I lige finder vores bageplade derovre. Der skulle gerne være et par stykker. Der er 2, ja. Ja, så vender det bare ud. Og så det her bagepapir, det er jo sådan nogle ark, dem kan vi lige få op og folde, så de passer. Så skal vi bare tage sådan en lille klat her. Nu må vi se, om jeg har fået sådan en glat dej her. Så lægger vi bare lige ind. Sådan der. Hvis du vil fortsætte med det. Ja. Så vil du give dem til Claus, når du har fyldt din ud. Ja. Så breder jeg bare lidt ud lige sådan der. Der skal du lidt mere på. Ja, og ikke for tæt, fordi de glider sådan lidt ud. Så det er lidt den næste herovre. Sådan derovre. Ja. Så det nok passer med, at man har 3 der, ikke? Så hvis vi får 9 på den her, så passer det meget godt. Og de skal bare ind og bage ved 180 grader, til de er begyldende. Og så tager vi imod, så lægger vi herop, og så bliver de helt stive. De er sådan bløde, når de kommer ud. Så hvis man vil, så kan man også kunne med dem over en ølflaske. Oh. Så de fik med sådan en bule, jo. Ja. Okay. Ja. Fordi så kan jeg lige få den tilbage, og så har jeg lidt af mit malt her. Det kommer jeg ned i den sidste dej, vi har. Der giver vi bare... Det skal ikke have særlig meget. Så det passer sådan en spiseskæg. Så rører jeg det lige ned i her. Så kan I se, så bliver det jo... Så bliver det helt mørkt. Ja. Og så kan vi jo bare lige lave sådan lidt. Så kommer der sådan lidt zebra-mønster, eller hvad man skal kalde det her. Leopard. Det der malte, er det sådan noget, man kan købe alle steder? Det bliver faktisk mere og mere normalt, ligesom når man begynder at kunne købe lakridspulver alle steder, ikke? Så kan man faktisk også få det her malt mel. Ellers så bliver det, jeg tror, i sådan noget helsekostbutikken, og så må man kunne få det. Ja. Så men altså jeg er næsten lige ved at tro, hvis man spørger i en eller anden supermarked, så det er lige før, de har det. Ja. Men jeg har faktisk tændt ovnen hernede under dig. Ja. Så der smider vi dem lige ind. Det var kun den sidste, der lykkedes mig at lave rigtig kunstnerisk. Jeg skulle lige have lidt træning. Den tredje øl, som jeg har fundet, det er en Svanike Chokostout. Og det er den tredje øl, jeg har fundet sådan i dessertrækken her. Og det er den øl, jeg mener, der vil stå så bedst til at drikke til den dessert, vi skal have. Og drikke til is. Den har en tydelig smag af chokolade og måske et lille stænkt af lakrids. Den er kommet fra Svanike Bryghus over på Bornholm. Og det var en af de første mikrobryggerier herhjemme i Danmark, som startede allerede op i år 2000 med at brygge specialøl. Og de har været med på bølgen siden, og nogle af dem, der går rigtig godt for. De har et restaurantbryggeri derovre også, og man kan komme ind og spise god mad og få god øl til. Så jeg vil glæde mig helt vildt til at smage den her chokostout til vores isdessert. Og det er stauter i det hele taget af en øltype, jeg kan anbefale til desserter og til is og så videre og til kager og sådan noget.
Så lad os glæde os til det. Skal vi smage med det samme for Søren? Det skal vi. Kan vi ikke det? Skal jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af den her smule? Ja, nu er vi efterhånden så langt hen i programmet, at nu må du også have lært at åbne. Ja, jeg kunne bare ikke sige det prop der. Som ja. Nej, det synes jeg også, at, at du har helt klart det bedste håndlag. Jo, jeg har en vis rutine. Ja. Det er ikke den første, jeg vil åbne. Så nej, man må drikke lidt i sådan et militærorkester, gør man ikke det? Men så er det bagefter. Ja. Det kan godt være, at jeg kan gøre det med lyd, men op skal jeg nok få flasken. Lad os smage på det her chokoladestout. Ja. Skål. Jamen, skål. Og så kan det kan jo være, at du bliver hyret til næste julefrokost der i orkester, så det er dig, der skal lave maden jo. Prøv lige at dufte til den først, inden I strikker. Hold da op. Ja, det er specielt. Jeg har det der chokoladestavt. Men jeg tror faktisk, den kommer til at passe. Ja, jeg er lidt spændt på, fordi den er jo lidt frisk i isen jo. Og den er der sådan lidt, men der kommer det er jo, har jo chokolade i det. Ja, og det er også det der chokolade, eller hvad hedder det, lakrids. Vi lakrids, må prøve at smage det sammen, så må vi se, hvordan det går, om du har ramt rigtigt jo. Den dufter af lakrids. Yes, jeg tror, at vores tvil er ved at være færdig. Ja. Så det er i hvert fald den første plade. Jeg synes også nok, det begynder at blive lidt varmt der. Ja, varmt med benene. Ja. Men så kan I se her. Så kommer de ud, så er de jo pæne og... Jeg flører lige din øl her lidt. Ja. Men så skal I lige ud og køle lidt af. Og her. Når I bliver sådan gylden i det der ude i siden, så er I færdige. Så er de klar, ja. Yes. Og hvis de bliver helt sort derude i siden, så er de fået for meget? Ja, så er de fået for meget, men nu er det der, det er jo fordi, vi har lidt... og det kan man lige sådan lige... Frem. Hvis man nu tog din, nu tager jeg ind i de der tomme, dem har vi drukket dem her jo ikke. Tog den her, og det skal man gøre, mens de er varme. Ja. Så skal jeg op, man kunne lægge den op på halsen her, ikke? Men så, den har set, den er allerede ved at blive næsten for kold. Men så kan man få lidt form på den, hvis man gerne vil det. Og ellers så lægger man den bare op på en rist her, så har man den sådan her. Så kan vi lægge den her over. En kagerulle kunne også gøre det. Men nu er det jo et ølprogram. Jamen, altså, kagerullen er jo den, kvinderne bruger til at slå manden i hovedet med, hvis han har været ude at drikke for mange øl. Jamen, jeg tror ikke, at der er nogen, der kommer til at slå nogen oven i hovedet, altså, hvis man står herhjemme og laver det her. Og nej. Siger, ved du hvad, skat, nu har jeg sgu lavet tre retter mad. Claus og Jens Christian, de kommer sgu og vi skal se Champions League, men jeg har lavet maden. Ja. Jeg tror, at den vi får lov alligevel. De bliver sådan lidt, nu er de stadig en lille smule bløde, ikke? Tak. Men nu kan I prøve at smage det her. Ja. Det er bare sådan, det er sådan en sød kiks. Vi kan jo se, om det passer sammen med den her. Ja. Det passer meget godt med chokoladen her. Der kan man sige, så langt så godt. Ja. Den holder endnu. Ja. Så så skal vi anrette. Nu havde jeg godt nok lovet, at vi kørte den her ned i ismaskinen. Jeg tror bare, vi river den over. Så, men jeg har taget isen op her, ja. Og den kan vi bare have kuglet op, sådan nogle kugler is her. Og det gør man, hvis man lige har sådan en varm ske her. Og det er sådan en sorbet-is, så det er sådan, kan man sige, man kan godt kalde det sodans is. Og nu er det ja, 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 det må man godt. Der er jo mange bryggerier, der også laver sodavand. Ja. Så vi kan få lavet dem nogenlunde pænt her. Mest på den ene. Lige rev lidt chokolade ud. Så tager vi en af dine, Claus. Det er sådan... Det kan godt være sådan en lille kysmund, måske. Det er sådan et flot mønster, jeg synes. Ja, det forestiller en sky i himlen. Og sæt ned i her. Så har vi simpelthen sorbet lavet på Fyns forår. Ja. Vi skal også skal vi skifte ud med en af dem her. Der er sådan lidt mere brød i det. Ser det mere fancy ud? Det ser lidt mere fancy ud, gør det ikke det? Sådan der. Så bliver lavet på Fyns forår. Og så med lidt lakridschokolade ovenpå. Så der er næsten ikke andet for, selvom vi roder lidt her på bordet, at vi skal smage på det. Ja. Og se om det passer sammen med vores øl. Så jeg har fundet lige en træskære.
Og godt arbejde. Velkommen. Tak. Tak. Mm. Hvad siger I så? Det er en meget anderledes smag, ikke? Ja, meget. Men det der, jeg synes, er det fede ved den her is, det er jo det der, at man kan faktisk også smage humlen i isen. Ja. Både humlen og, ja. Og hylleblomsten. Ja. Og ingefæren. Og ingefæren, ja. Ja. Det smager virkelig godt, synes jeg. Det skal vi se, om dit valg med den her, den passer til. Jo. Ja. Det gør den faktisk meget godt. Ja, jeg synes også, det passer fint. Ja. Der er du gado til dig, Claus. Det var sgu godt fundet. Tak. Det smager sgu for godt til, at jeg spiser det her, inden at jeg skal sige, at opskrifterne selvfølgelig kan findes inde på TV Kongens hjemmeside. Mm. Og så skulle de også kunne findes ude i Brugsen, som har været så venlig at sponsorere os. Jo. Superbrugsen i Brunsvig. Ja. Ja. Der kan bare få opskrifterne. Og selvfølgelig også tak til Hansenberg, som har lånt os køkkenet, hvor vi har fået lov til at stå i de her tre programmer. Så har vi sagt det hele, bortset fra, at jeg skal have mere øl. Så det skal du få. Ja. Og det er jo både alt maden, vi har alle ingredienser til maden, men det er også alle de øl, vi har smagt på, de kan alle sammen få til Superbrugsen i Brunsvig. Ja. Så det er der, man kan købe tingene ude. Ja, skal vi ikke spise det inden, så der ikke er mere til fotograf? Jo. Han skal ikke have lov til mere i hvert fald. Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild.